Den historie, jeg fortæller, det var da jeg var 17-18 år, og jeg var droppet ud af HF halvvejs. Gik og dankede den rundt, havde det svært med mange ting. Kunne ikke rigtig få det til at hænge sammen, men efter et stykke tid, så prøvede jeg alligevel igen at gik på HF enkeltfag og endte i en dansk klasse med 8 stærke kvinder, der alle var meget ældre end mig, 45 år op efter. Det var egentlig meget godt, men jeg kunne stadig ikke få det til at hænge sammen. Vi var i gang med den her dansk opgave om Palæstina, og vi skulle arbejde hos en, der hed Ea, en ældre kvinde på godt 60 år. 15 km fra, hvor jeg boede, og en dag så kom jeg kørende i bilen og sagde til mig, hvad, jeg tror sgu ikke rigtigt, det her det er mig, og jeg dropper ud af det her. Jeg husker stadig, hvordan de kiggede på mig, især Ea, så siger hun til mig, nu skal du høre, Arne, vi er her, fordi du har fået os her. Ellers må vi måske droppe ud. Det er dit emne her, det er din historie, vi er her, fordi vi tror på dig, og du kan ikke bare svigte os. Så nu synes jeg helt ærligt, du skal tage bilen, køre hjem og hente dine bøger og komme tilbage, og så arbejder vi videre. Og det gjorde vi så. Det er en af de her øjeblikke, hvor man kunne gå en vej og en anden vej. Ea, hun hjalp mig til at få øje på, at jeg kunne noget, at jeg faktisk var noget, at jeg var noget for dem, at jeg betød noget, at jeg gjorde en forskel. Jeg tog hjem efter bøgerne, vi blev færdige, og jeg er helt sikker på, at jeg var ikke universitetsuddannet og universitetslærer i dag, hvis hun ikke havde sagt sådan til mig, hvis hun ikke havde givet mig det øjeblik, hvor jeg forstod, det er faktisk ikke ligegyldigt, hvad du beslutter dig for, ikke bare for dig, men også for os.